Vi skal prøve at se lidt på, hvordan vi kan komme videre og lave programmer i stil med det, jeg har taget op her. Det her det er et flowdiagram, der viser, hvordan bestemte kode kan udføres, hvis man kan sige det sådan. Programmet starter heroppe ved start, og så følger man ellers pilen. Jamen først så sætter vi A til at have værdien 1, sætter B til at have værdien 2, C til at have værdien 3, og vi har en pil, der kører herover og plads til det på siden. Så beregner vi en ny værdi D, som er givet ved både B og A og C, så de værdier, vi har sat før. Og så regner vi endnu en værdi op her, kaldet X, ud fra det, vi har lavet før. Så det her det er sådan en sekvens af, at i skridt 1, så gør du det her, så er jeg skridt 2, det her, så 3, det her, 4, det her, 5, det her, og så er programmet slut, og så sker der egentlig ikke mere. Og det her, det kan være et eksempel på, hvordan funktion virker med, at vi får sat nogle input-parametre, vi beregner noget, og vi får returneret værdier. Men nogle gange har man behov for programmer, der ikke kun følger sådan en linje af stil her, med at sige A, B, C og D. Det er der heldigvis også mulighed for at lave i MATLAB. Så lad os lige prøve at se, hvordan man kan lave det. Så det vi er interesseret i, det er at have en stor kode, der kan deles op og sige, hvis det her det er tilfældet, så gør jeg A, eller så gør jeg noget andet. Og skal vi tegne det ind i sådan et flowdiagram, som vi havde fat i lige før, så bruger man sådan en rumbeform heroppe, end bare en firkant, der er blevet roteret, eller en graf, der er blevet roteret, 45 grader, og man kommer ind i figuren opfra, og så stiller man et ja-nej spørgsmål til MATLAB, der kan involvere nogle af de input-værdier, man har sendt til systemet. Og hvis MATLAB svarer ja til programmet, så tager man stigen ned til højre, og hvis MATLAB svarer nej, så tager man stigen ned til venstre. Og der kan der så ligge flere af de kasser, vi har set lige før, med at så sætter vi x til, og det der er y til, og det der, og hvad det nu ellers skal være. Når jeg så er færdig med de her bokse, jamen så begge dele af programmet, de slutter ind på samme måde, men man kører ned til det næste element. Og det her, det kan laves ved hjælp af det, vi kalder en if-sætning, som går ned og siger, hvis det her det er opfyldt, så skal du gøre det her, eller så skal du gøre noget andet. Og det skal vi lige prøve at se nærmere på, hvordan vi kan gøre i MATLAB. Så lad os prøve at lave et meget simpelt eksempel her. I første omgang, så skal jeg lige vise jer en der hedder disp, som når jeg kører den, så tager den egentlig bare det, jeg har sendt ind til funktionen, og så skriver den ud i kommandovinduet, og så kører den videre. Og den kan jeg bruge til at markere, hvornår eller, at vi er forskellige steder i koden. Så markerer hvor der er start og slut. Sådan der, og så vil jeg lige gøre en anden ting her med CLC, der gør, at jeg sletter alt, hvad der står hernede, kører koden, og så må se, hvad der kommer ud af. Det jeg gerne vil i nærheden af nu, det er en if, eller først så skal jeg lige sætte en værdi, og så bare sige, det er a. Vi sætter til at have værdien 1, og så spørger hvis, eller if, a er større end 0, så kan jeg skrive en anden bestemt ting her. Det kan være, at a er positiv. Så kan jeg sige, det her det er den mest simple if-sætning, vi kan komme ud for. Vi har, eller vi markerer sådan en if-sætning med at sige, vi starter med at skrive if, og hvis vi starter en if-sætning, så skal vi også have en end, der viser, jamen, hvad er det for et område, if-sætningen dækker. Så umiddelbart efter if på resten af linjen, der er der plads til at skrive den betingelse, man undersøger. Og hvis den her betingelse er opfyldt, så går man ned og kører koden, der står hernede. Så i det her tilfælde, der har vi sat A til at være 1. Vi går ned og sammenligner A med 0. Da A er større end 0, så vil vi køre koden hernede, så viser det slut til sidst. Så lad os prøve at gøre det. Så vi har start med hernede til. Vi får at vide, at A er positiv, og så er vi slut. Og
det kan vi selvfølgelig også prøve af med at sætte alle mulige andre værdier ind for fra A. Så hvis vi sætter A til at være minus 10 for eksempel, så kan vi prøve at køre koden igen. Så det var det, vi ser her. Nu er A ikke længere større end 0, og dermed får vi ikke lov til at køre den her kodestrøm her. Så det træ, jeg viste tidligere, det er baseret. Det er baseret på, at man både kan svare ja og nej til de her spørgsmål. Og for at gøre det inde i MATLAB, så siger man, hvis det her er positivt, så skal hvis den er betingelse opfyldt, så skal man gøre det her. Så kan man skrive ellers eller else. Og så kan man så skrive A er ikke positiv. Og så uanset hvad den her test ender med at gøre, så gør vi enten det, der står her, eller det, der står her. Så på vej ned igennem den her skum kode MATLAB, så er der mindst, så er der præcis en af de her to ting. Det er de her to veje ned igennem i flytten, eller i sætningen, der bliver anvendt. Så her får vi at vide, at A er ikke positiv, og hvis vi havde sat den til noget, der var positivt, så viser den, at A er positiv. Så på den måde kan vi få MATLAB til at gøre de ting, vi gerne vil. Så lad os prøve at lave en lille funktion, som finder ud af, hvor mange løsninger er der til et lineært Linux eller til en Android-ligning. Så lad os se, om vi kan lave det. Og det er en funktion, vi gerne vil lave, og så den solutions og den værdi, vi gerne vil resonere. Og vi skal tage B og C som input, og jeg kan complete den ved at sige at enter. Så får jeg fyldt navnet ud, som filen også hedder. Jeg skriver end. Og så bare lige for at se, at det virker, så skriver jeg end solutions. Jeg kan sætte den til manual. Så hernede fra min kommandolinje kan jeg så bare sige number of solutions. Et eller andet tilfældigt den, så melder den tilbage, der er 0 løsninger. Men det skal vi have regnet ud rigtigt. Lige nu returnerer den bare 0 altid, og det er sådan en kedelig løsning. Og måden vi skal undersøge det her på, det er ved at se, om diskriminanten er større end 0. I så fald har vi to løsninger. Hvis den er lige 0, så er der præcis en løsning, og hvis den er mindre end 0, så har vi ikke nogen reelle løsninger. Så det kan vi se, om vi kan få MATLAB til at fortælle til os. Så lad os se, hvad vi kan gøre. Jo. Vi starter med at sætte end solutions til at være 0. Og så beregner vi diskriminanten. Det er den her størrelse b er minus 4 gange a gange c. Så kan vi sige, if d er større end 0, så er end solutions den sætter vi til at være 2. Sådan der. Så virker den i hvert fald i nogle tilfælde, når vi kører den, og det er selvfølgelig hernede, jeg skal køre den, så får jeg stadigvæk værdien 0 ud. Det er faktisk forkert, fordi ligningen hernede, den svarer til x i anden. Det kunne måske lige skrive her, x gange x i anden plus b gange x plus c. Så har jeg også lige forklaret, hvad funktionen egentlig gør. Det kan være godt med de her små kommentarer rundt omkring. Så det kan være, at vi skal bruge en if-sætning mere, der siger, at hvis det er 9 med 0, så skal vi returnere 1. Og så kan vi se, hvad sker der hernede. Og når vi så kører funktionen, så får jeg at vide, at der er lige præcis en løsning her, hvor a er 1 og b og c begge to er 0. Og vi kan prøve med andre værdier, hvis vi nu siger, at c er minus 1,
se, om der kommer en ud af det, der går ud, men der var to lyser. Så lad os prøve at undersøge, hvordan funktionen her egentlig fungerer. Så jeg sætter et breakpoint ind her i koden, og ved at klikke på, så kan jeg prøve at kalde funktionen. Og så får jeg at vide ved den her lille grønne pil, der peger på, at koden er noget andet til, så er den stoppet, og så er der mulighed for langsomt at gå igennem koden. Hvis jeg nu siger step heroppe, så regner den nuværende linje ud, eller gennemfører den nuværende linje, så ser jeg, hvad sker der bagefter. Sådan så lysen bliver sat til 0. Så næste linje, vi skal gøre, det er at beregne d. Og d har vi bestemt til at være 4 i det her tilfælde. Så går jeg ind og ser, at d er større end 0. Hvis d er større end 0, så går vi ind i if-sætningen. Altså så skal vi køre den her linje. Det betyder, at n-solutions nu bliver sat til 2. Så nu kan vi færdig med sætningen. Vi kan ned til den næste. Så undersøger vi, om det er præcis lige med 0. Det var det ikke. Så hopper vi over den her if-sætning, og så er vi klar til at forlade funktionen. Så er vi færdige. Og så kan vi se, at funktionen returnerer med dimension 2. Det passer meget godt, fordi det er lige præcis det, vi skal. Vi kan så også prøve den sidste løsning af, den sidste tilfælde af, hvor vi siger, at vi har en linje, der hedder x i anden plus 1, der skal være lige med 0. Og det har vi ikke nogen reelle løsninger til. Så lad os se, om vores funktion finder det samme. Der har vi m solutions sættes til 0. Vi beregner diskriminanten. Diskriminanten bliver fundet til at være minus 4, så den er negativ. Så den her if-sætning får vi ikke lov til at køre ind på en dag. Heller ikke tilfældet, det kører vi heller ikke. Så den værdi, vi satte m-solutions til at starte med, den bliver den altså ved med at have. Så nu har vi fået lavet en funktion, der kan fortælle os, hvor mange løsninger der er til en anvendelseslinje, bare ved at give den koefficienten til anvendelseslinjen. Så regner den selv determinanten ud og undersøger, at den større end større 0 er den lige med 0, også ændre funktionen lidt, sådan at, ja, lad os lige prøve det, også sådan egentlig bare skrive ud og sige, jamen den her funktion har, den her linje har så også mange løsninger. Så jeg kopierer den her, så. Først så gør det, at jeg har lagt lappen til heroppe. Godt. Så er vi faktisk lidt på vildspor her, fordi nu skal vi jo ikke returnere en værdi med antal løsninger. Så det sletter vi lige. Det er vi ikke brug for. Vi skal derimod vise den. Så en solution kan også flytte. Ja. Så kan vi indsætte en kommentar hernede. Der siger, at det er positivt, med at der er to løsninger. Hvis det er 0, at der kun er én løsning. Så er det bare en kommentar, jeg har her for at fortælle jer, hvad skal der egentlig ske. Og vi kan bruge disp til at fortælle, eller til at vise jer, hvad indholdet er. Løsning til linjen. Og der er ingen løsning til linjen. Så nu har vi egentlig en funktion, der
der bør gøre det, vi skal. Så lad os få testet den. Show number. Og hvis vi bare tager 1. Så skulle den gerne vise, hvor meget der er. Så skulle den gerne vise, at der er 0 løsninger. Så skulle den gerne vise, at der er 1 løsning her, og der er 2 løsninger. Så på den her måde kan man bruge if-sætningen til at finde ud af, hvordan det er.